Ja, hejsa till alla svenska adventister. Denna video är en presentation för Ellen G. White's böcker. Men som du ju hör så pratar jag inte så mycket svenska, så du får nöje med min sjællandske dialekten. Presentationen här, det är på vegne av EFATSA. Och där är blivit översatt en række böcker till svenska. Vi starter här med den stora kassetten här. Och här är de nio band vittnesbörd för församlingen. Du ser församlingen, den är på bind 1 här. Bind 2. Bind 3. Bind 4. Och bind 5. Och tillsammans är bind 6 och 7. Och så äntligen är de två sista böckerna här. Bind 8 och 9. Vittnesbyrd för församlingen, det är böcker som alla adventister bör läsa. Och här presenterar jag således den svenska versionen. Du ser boken här, den är på 10 punkt skrift, størrelse skrift. Det är Times New Romans i två kolumner. Og se nederst for hver sida her, der står der, at det svenske side, eller forlåt, det engelske sideantal. Vi har endda lokal sida-paginering. Det er de engelske, som er gyldige. Og det samme gælder for de andre bøger, jeg præsenterer her. Ingen lokal paginering, men du får altid se den engelske paginering her nederst på sidan. Og så er det med svensk tekst. Det håber jeg, du vil interessere dig at læse enten på svenska, på danska eller på engelska. Hvilket sprog du end vil prioritere. Af andre bøger, der er der just nu også kommet ud denne her i Helsans tjenest, og det er Medical Ministry. Og ja, måske skulle jeg få til her, at vittnesbyrd for forsamlingen, det er jo en oversætning af Testimonies for the Church. Okay, tilbage til Helsan-boken her. Medical Ministry, også nogle sider i lidt større skrift, fordi boken ikke er så voluminiøs. Også återløsningens historie, det er Story of Redemption, har vi på svenska. Og så denne her, sinde, karakter og personlighed, citaten af Ellen G. White. Mind, character and personality. Og missionsbogen, evangelisation. Evangelism, som den hedder på engelsk. Endelig har vi to andagtsbøger. Du ser her, der er det Maranatha, Herren kom, det hedder den også på engelska, Maranatha, the Lord is coming. Og vender vi den om, kommer en ny andagsbog, Troen jeg lever af, The Faith I Live By. Så det er to bøger i en sammenbandt her. Så har vi boken her, Grundsatser for kristen udspildning.
Og det er Fundamentals of Christian Education på engelsk. Og der er lidt flere bøger her, du kan orientere dig på webpladsen her. Bøger i tryk. Bøger i tryk, og det er på efata.se/bog, hvor du kan se alle de bøger, der er printet ud. Der er flere end dem, jeg præsenterer her. Og du kan downloade, du kan laste ned de bøger, som du ønsker at printe selv. Her vil jeg rekommendere at vælge PDF-versionen og ikke Word-versionen, fordi Word-versionen er for mig, som kan overvåge de her sidantal. De kan være lidt vanskeligere at håndtere. Vi har også nogle bøger her fra missionsmarken. Når jeg går ud på gatan her i Skåne, i Malmø, i Helsingborg, i Løn, hvor end det end er, så går jeg ud med disse bøger her. Det her, det er Når frøen skal gro. Det er de første 6 kapitler af boken Såningsmanden, eller Christ Object Lessons. Den er på svensk, denne version her. Og det er bare disse lignelser, der er om, at hvordan at frøen den skal spredes ud på felteren på marken og kan spire op på olika sätt. Så har vi også boken, eller det lille hæfte her, Talenterne, det sidste kapitel i boken Såningsmanden, som også er på svensk, og som jeg deler ud på gatan for almenheden, eller for folk, jeg møder rundt omkring. Herudover har jeg også disse små pamfletter, de små pjæser her, Kom til mig, Kom til Kristus, hvordan Kristus han återløser. Og den nok så berømte traktat, Tænk på sabbatsdagen. Hvordan at sabbaten er indstiftet ifølge skabelsesvikend, og altid slutter af med en præsentation af store striden, og at Kristus snart vil komme igen. Og så den lille pamflet her, Jesus rener af synd. Hvad Jesus gør for os just nu i den helligdommen i himlen. Og så en lille traktat om døden er, om at være afliden, hvordan den er, hvordan vi ikke skal tro på udødeliges opstandelse. Det var alt, hvad jeg ville præsentere, og jeg siger tak, fordi du ville med. Jeg håber, du vil tage disse bøger til dig. De er vældig vigtige at komme i hug, vidnesbyrd for forsamlingen. Tak.